Vi har arbejdet i have i dag. Og mor hun er i gang med at sætte jordbærplanterne, efter vi har ryddet bedene for brændenælder og andet ukrudt. Så... Men ej, hvor har vi mange jordbær. Der står en hel spand der. Der står en hel spand mere der. Vi har slet ikke plads til dem. For der er allerede ved at være fyldt op. Og vi har fået rykket hindbær og stikkelsbær herom. Er det ikke hindbær og stikkelsbær? Stikkelsbær, hindbær og rips. Ja. Så... Og hundene, de har været rigtig dygtige i dag. Altså til at gå i vejen. Men det er okay. Så længe de ikke begynder at spise flere af planterne. Smil til kameraet, mor. Og knokler tid. Vi kan kun finde en af de små skeer, så ellers så var jeg jo også i gang. Men jeg har været i gang med grabben, og vi har hjulpet rigtig godt ad, så vi har faktisk fået ryddet det hele på en time og begyndt at plante. Jeg tror, når vi er færdige her, så er det taget 1,5 time i alt. Også med at pille planterne op ud fra bagved. Så... ja. Yeah. Og jeg har fjernet brændenælder derovre fra. Der var nogle rigtig slemme nogen. Ja, der ligger nogle af dem i hvert fald.